Jeg står ude for den gamle by. Jeg venter på min far. Det er julemarkedtid. Og han skal vise sine tinsoldater frem. Hans dioramaer. Og hvordan han støber figurerne. Det er en fantastisk dag, og det myldrer med mennesker. Ja, og han vinder altid til sidst. Du er udmattet efter i går. Da han gik på efterløn, så solgte vi, eller så skaffede vi en form til ham. Altså, du skal have en hobby. Og det har så bredt sig siden da, så vi vil prøve at lave en udstilling af nogle af de ting, han selv har malet, og noget af det, vi får samlet ind gennem årene. Prøve at se, om vi kan sælge folk en lidt anderledes mandegave. Det kan man så bruge igen. Ja, det er støbetrakten, som man så knækker af, ja. Og så kan man smelte op og bruge igen. Hvad? Men jeg tror, de er ude at købe gardiner. Ja, det er ja. Jeg tror, at man sidder og syr gardiner, hvis vi kender lige så ret. Ej, så langt tror jeg ikke, de er nået. Alle mine smykker er lavet med sterlingsø. Og det starter simpelthen med, at jeg har en tynd sølvtråd, som jeg så sætter kig på. Det var lidt fine. Kom, hvor selv 12 andet. Jamen, bedst på masse handsker og sådan. Ej, kunne du ikke tage et ordentligt billede der? Og så lukker man det så. Og sætter klemmer fast, og tager de her to rundt om, fordi det er rigtig, rigtig varmt. Jeg ved ikke præcis, hvor varmt det er. Og så er der cirka 3 minutter. Så tager man den her tråd igen. Og så sidder der sådan en figur herinde. Så skal man sætte den ud, så vælter og kommer i koldt vand. Du er lidt uheldig, fordi det her det er som en mors del af det, og Britta har også været på et tidspunkt, så der har sådan været forlængeligt på den. Ej, hvor godt. Nu er det kun tinsoldaterne, der er tilbage. Ja. Kan du se, jeg sagde det der med tinsoldater. Jessens far, han skulle lave dem. Ej, jeg er med. Stopper også her. Sæt med. Giv mig billedet, så kan jeg finde det. Jeg kan ikke finde billedet. Hvis jeg nu laver en... Ja, du snyder simpelthen. Der er også noget. Jeg hører altid til billedet, så kan jeg sende det til dig. Du ser billedet. Den går den nede på. Det er tinsoldater. Det er noget, min far har samlet en lang årrække, og så prøver vi at vise, hvordan man dels kan lave det, med at tage noget pap fra en dør og male det, og male figurerne, og så kan man så se de umalede figurer her. Og så har vi ellers lidt eksempler på, hvordan sådan noget kan se ud. Er folk kommet vælten ind? Hvor kender du det? Der var en gave. Det var fuldstændig ryddet. Så ved man lidt, hvor det er. Nej, jeg gør det. Det er sådan en lille hus. Så der har været diorama, som jeg har brugt så lang tid at lave. Tak. Vi ses. Hils resten af familien. Ja, det skal jeg gøre. Nej, men det kommer forbi. Faktisk så køber vi vores ting i Tyskland, fordi det er billigere. Ja, okay. Så har vi en forhandler nede i Berlin, der sender... Det var da rigtig hyggeligt, at I var her. Jeg troede, det var til sidst. Du skal forklare, hvordan man starter med at lave det. Dioramaet. Altså, ja, det første. Det her dioramaet, så skal du filme hernede, så man kan se det. Det her det er pap.
Det er virkelig, det kan man ikke se, det er i virkeligheden fyldningen til en dør. Og det her gule her, grønne her og brune her, det er i virkeligheden pap, der blev opløst først i vand og bagefter blandet med lim, så smurt på. Og det her, det er grillpinde. Og det her, det er sådan en McDonald's-pinde. Så kan du komme herover og købe gaver til de børnebørn herovre på mig. Jamen, det er en dreng. Så passer det jo herovre. Nå, sagde du ikke, du havde en pige på 22? Nej, jeg har både den ene og den anden ende. Nej, nu har jeg en lille pige på 3. Nej, så hyggeligt. Så kan du få en dåse. Men for at ham der skal være i gang med at slå med øksen der, så var det første fjende stå sådan her. Og den er så flot. Hvad? For at det der giver mening, at han er i gang med at angribe, så må der jo stå en person her. Ja, de løber fremad. Så må der også stå, altså med vind, så må linjen være her omkring. Ja, det er en fremadløbende linje, ja. Men det er fordi ham der, som har vendt ryggen til. Hvis der er modstander lige her, så er der ret risky at vende ryggen til. Vi sælger kun de umalede her. De små fodfolk, de koster 10 kroner stykket. Den holder fokus på forgrunden. Og hestene koster 20 kroner stykket. Hvad laver du? Og elefanterne koster også 20 kroner stykket. Og med disse smukke billeder siger vi tak for julemarkedet for i år. Vi ses.